DCU Camping Majdal er en hyggelig og idyllisk campingplads ved Holstebro Vandkraftsø. Campingpladsen ligger i læ af omkransende træer. DCU Camping Majdal har gode nye servicefaciliteter med separat dame- og herreafdeling, familiebaderum, babybaderum, køkken og vaskeri. Alle steder er der gratis koldt og varmt vand, dog skal brug af vaskeri afregnes separat. DCU Camping Majdal har 120 enheder til campingvogne, telte og autocamper, samt en hyggelig lille plads for campister i mindre telte. Derudover kan DCU Camping Majdal tilbyde ophold i deres 14 hytter, hvoraf de tre er smukt beliggende med udsigt over Vandkraftsøen. Campingpladsens butik har de mest almindelige dagligvarer, samt hjemmelavet is, almindelig is, slush-ice og slik. Børnene og de barnlige sjæle er der selvfølgelig også plads til på DCU Camping Majdal. Udover den opvarmede swimmingpool er der hoppepude og mooncars, legeplads med trampolin, bålplads og kanoudlejning. Der er også både poolbord og bordtennis til rådighed. Udover de faste aktiviteter, arrangeres der i højsæsonen forskellige aktiviteter, såsom bango, gåture, bolsjekogning, videoaften, pyjamasparty, pandekager over bål og meget mere. Fra campingpladsen er der fine gå- og cykelture rundt i naturskønne omgivelser. For eksempel rundt om Vandkraftsøen, en tur på 7,5 km, eller stien til Holstebro Centrum, der er 2 km. Der kan fiskes i Vandkraftsøen på selve campingpladsen. Campingpladsen ligger i udkanten af byen, men via et hyggeligt stisystem kommer man til gågaden i Holstebro på et kvarter. Her findes mange hyggelige butikker, restauranter og caféer, både i gågaden og i den sidegader. Er man til en aktiv ferie, er der flere gode golfbaner i Holstebro og omegn. Klosterruten er Danmarks eneste pilgrimsrute og er på 1700 km. Denne snor sig igennem hele Danmark, og noget af den befinder sig i Holstebro. Man kan både vandre og cykle på ruterne ved Holstebro, enten i deres fulde længde eller i små bidder. Ruterne henvender sig til alle, uanset om man interesserer sig for religion, natur, kultur eller historie. DCU Camping Majdal, en hyggelig og idyllisk campingplads.